der lidt udfordringer for kørende på banen her. Og så er der også lidt udfordring for Bastian. Og her ryger jeg ned. Ej, jeg ryger ind på hovedet også. For drejet. Her kommer han så lidt op og slås med den. Og her ryger den så lige på snotten også. Men det betyder altså en... For lukke lidt her. Lidt problemer lige her. Det giver lidt mulighed for Mikkel Olsen. Jeg hænger det sammen. De er tæt på, at de går helt galt det der. Og det gør det måske også. Der står Patrick Skaarup i hvert fald af. Og heatet det er allerede stoppet. Og det gør så, der er ikke plads til Chris Gade her, hvor han ryger langt ud til Bull. Og så har vi altså styrt derned. Det er Heiselberg, der ryger ned. Så er spørgsmålet om... heatet bliver stoppet for Bastian Borgik. Julian Farve kommer lige ud og får markeret sig lidt over på Vilas Nal. Og det gør så, at der kommer 2 køer indenom. Her er det så Bastian. Så har vi altså et styrt. Det er Bastian Pedersen, der ryger ned, og her ryger ned igen. Og heatet det er stoppet. Jeg forsøger lidt på ydersiden af Patrick Bæk for at gå ind under her. Kan det lykkes? Og i det til. Det er også lidt for tæt, der ryger de altså af. Her det er altså... Det er William Dreyer og Rune Thorsten lige hernede her. Og heatet er selvfølgelig stoppet. Det så lidt grimt ud. Så har vi en nede her, det er Antti Vuolas, som montur ned her. Så kommer godt afsted i den røde. Det er presset godt på indersiden af Lasse Bjerre. Så har vi et styrt dernede. Det er altså Maja, som ryger ned. Allerede tæt kørsel med overhalinger her fra heat nummer 1. Så har vi et styrt. Det er det var Leon. Det er Leon Madsen, og så har vi Michael Jebsen Jensen nede. Og heatet er stoppet, naturligvis, og vi har der Leon op. Hvem går bedst sted her? Det er... Ja, i hvert fald ikke Seifert, for her ryger han ned. Kommer godt afsted alle sammen, men det er altså Henrik Morantz. Så har vi et styrt. Det er... det så godt ud. Det er Chris Vetterstrøm, vi har nede. Og det så på ingen måde godt ud, det der. Hele muligheden. Det går lidt på tværs her og der. Så har vi altså styrt, og samtidig en parkering for Chris Gade. Og heatet, det er altså stoppet. Der måtte Niklas lige under. Tredje omgang. Så har vi en opstigning her. Det er 20, der ryger ned. Her er de afsted. Det er tæt nede i første sving. Og der er altså ikke plads nok. Vi har et styrt her. Det er Bastian Pedersen, som ryger ned.